kom der ligesom brun creme på ballonen, mand. Det skulle da ikke kondom. Er det? Ja. Det skulle da lavet gummi. Jeg fandt den i hvert fald under din seng derhen. Så skulle da klart det. En kondom. Nej, for den var ikke pakket ind. Så ved du godt, at du har brugt den der. Tror ikke, du den, vi brugte i går aftes? Så du bare balloner under din seng. Det er jo et kondom. Nå, nok om det. Ja. Hej, og velkommen til programmet. Danmark skriver til mig på Facebook. Ja, det her det er vores første program, og vi har simpelthen bare valgt at kalde det programmet uden navn. Vi ved fucking ikke lige, hvad vi skal gøre indtil videre, så jeg mener, hvad den skal hedde. Jeg ved godt, du slet ikke skriver, ikke også? Jeg har det lige skrevet. Vi skrev sådan Nicoline, eller så... Jeg tror, hun hedder Nicoline. Det er ligesom om, du ikke rigtig styrer til navn. Jeg gør så Nikolaj. Jeg havde sgu da ikke en Nikolaj. Gud, gør du så? Det var sgu da også, jeg hedder Mathias. Nej, vice versa. Nikolaj og Martin. Det skulle da næsten det samme. Så skat. Vi skal byde jer velkommen til programmet uden navn. Vi får nok lavet et par stykker. Så. Ja, altså programmet hedder programmet uden navn, ikke også? Altså, hvis I skulle være sådan helt blondine dumme. Ja, okay. Ikke? Ja. Vi er det ikke en Facebook-gruppe, som der ikke kan lide popper? Jo, gud jo, det er det da også. Eller kan du læse? Altså, jeg tror der står... Men det står jo på et normalt sprog, så kan jeg jo ikke læse det. Jeg kan sgu da kun læse popsprog. Hvad er det, der står? Er det et normalt A, det der? Det ved jeg sgu ikke. Jeg synes, det ligner kinesiske tegn. Ej, hvor mærkeligt. Ej, det er altså lidt mærkeligt. Ja. Okay, nok om det. Men ikke også. Inde på Facebook, I ved godt Facebook, der hvor man kan sådan have en bruger, og så kan man sådan skrive med venner og sådan. Altså dem, der kan skrive, dem der kan stave og sådan. Ja, jeg har faktisk næsten 2.000 venner derinde, ikke også? Og omkring halvdelen af dem er knældet. Ja. Okay. Blandt andet mig. Ja, jeg er nemlig Martin. Hvad var det? Jo, inde på Facebook. Er det ikke billedet for første gang, vi mødte hinanden? Jo. Det føles som om det var i går. Det var faktisk også i går. Var det? Ja, det var i går aftes. Var det? Gud, jamen jeg var så fuld, jeg skulle da ikke huske noget. Nej, så kan jeg sgu heller ikke. Jeg tror ikke engang, jeg er ædru nu, men... Hvad betyder ædru? Jeg tror, det er sådan noget, man er, når man ikke har haft sex i et stykke tid. Nå, så er jeg i hvert fald ikke ædru. Nå, ja. Så er jeg aldrig ædru. Fuck, men mit hår har du ikke sagt noget til mig. Dit hår, der sidder som det altid gør. Hvad skal det til mig? Jeg fik den af din brudecreme af. Nu har jeg også noget, de brudecreme. Slæg det af. Nu. Det er klart. Slæg det af. Nu er du klam. Du overvejede faktisk at gøre det. Fordi jeg slækker. Ej, hallo, min trøje sidder så bare helt op halsen på mig. Fandme irriterende, mand. Man kan ikke købe nogen trøjer nu til dags. Jeg har sgu nok mærke til det. I går der havde du slet ikke sådan en trøje på, når den sidder helt op i halsen med. Ikke? Jamen virkelig, det er simpelthen så træls. Nu om dagen, man kan ikke købe nogen trøjer, uden de sidder helt op i halsen på en, ikke også? Jeg har fået trøje på. Det tror jeg ikke, hvis du fandt et brugt kondom under min seng. Man boller sgu da ikke med en trøje på. Altså medmindre man er bøsse. Ja, det kender jeg ikke noget til. Jeg er altså ikke bøsse, ikke også? Fordi, altså, jeg er ligesom ikke til Nå jo, så er jeg jo faktisk bøsse. Ej, jeg er bøsse. Er du bøsse? Ja, jeg er jo til drenge. Fedt, jamen så kan jeg goddag. Ej, okay, der er godt. Der er bruncreme på de hænder der. Det er sgu da ulækkert. Du mangler noget bruncreme der. Super. Nå. I dag der havde vi egentlig planlagt, at jeg skulle snakke om, hvordan det er at være pop. Det ved vi alt om. Og vi har tænkt os at lægge nogle billeder ind af os i går aftes, da vi mødte hinanden første gang. Eller var det i går aftes? Nå, de kommer i hvert fald her. Ja.
Fiskers banging. Fiskers banging. Altså nu er vi så godt nok tilbage til os, ikke også? I har lige set nogle billeder. Ja, altså af os i går. Hvor jeg sidder sådan her. Ja, Og noget. og jeg så sådan her. Ikke også? Det er sådan man Det gør. står sgu da ikke en skid. Gør jeg da? Det er bare fucking mærkeligt. Ej, jeg er altså, oh my fuck god, altså hvad du snakker om? Ej, okay, nu skal vi snakke. I går, ikke også? Nej, det kan jo ikke have været i går, fordi i går, der var et fest. Så var det i forgårs. Der var der sådan en indsamlingsprogram. Tirsdag, Det kan... torsdag, tirsdag, fredag. Ja, tirsdag. Ja, så har det været tirsdag. Nej, fordi efter tirsdag, så kommer mandag. Så må det have været mandagen. Okay, hvad var det, der skete der? Okay, der var der sådan en indsamlingsshow. Det er sådan noget, hvor de sender penge ned til sådan nogle små solariumsbrugere. Ja, sådan nogle ligesom os. Sådan nogle, der bruger alt for De meget bruger solarium. alt for meget. De går alt for meget i solarium. Ikke? Og så bruger de brungrene over hele kroppen. Det gør vi ikke. Det er altså ret ulækkert. Altså, hvis man skal bruge noget, så skal man i hvert fald stoppe ved halsen. Men jeg havde ikke nok bruncreme mor til at stoppe ved halsen, så jeg stoppede bare her. Men... Vi er i hvert fald slet ikke blege virkelig. Nej, altså... Vi er faktisk naturlige. Ja. Men okay, de små børn dernede i Afrika, som det hedder, det er sådan et... jeg tror, det er en by i USA. Men jeg er ikke helt sikker. Jeg tror, det var Los Angeles. Nej. Men de mangler åbenbart tøj, fordi de er alt for nære til selv at kunne købe. De må gerne få mine bukser. Ej, det er klamt. Dem skal du også beholde på. Okay. Det er så ulækkert. Sådan Okay. en tissemand, det er så ulækkert. Nå. Men okay, men Vi kan bruge en af ballonerne derovre, hvis der. Ej, fordi de har jo klamydia og alt muligt. Tror du? Ja, det er sgu da mega ulækkert. Er det ikke det, de der solariummisbrugere, de kæmper så meget med? Jo, og så siger de også, de er sultne. Altså, de ser sgu da helt normale ud. De kan sgu godt få vores mad, fordi vi sulter jo også, altså. Ja, Det har altså ikke taget altså en jeg er dag at komme til at se sådan her ud, altså. Altså, jeg er sgu da også sulten lige nu, men jeg går sgu da ikke og beder om penge til mad. Jeg går da bare ud og åbner køleskabet. Altså, de kan jo også bare åbne deres køleskab. Mm. Det er jo mega Vi latterligt. spiser faktisk lidt ikke. Det er jo hårdt at komme til at se så lækker ud som os. Ja, jeg gør. Fordi altså... Ej, jeg spiser chokolade indimellem. Fordi det får man nemlig bryster af. Seriøst, gør man det? Ja. Fedt. Ja. Jeg kan også rigtig godt lide Marabou-chokolade. Jeg tror ikke, du gad spise Marabou. Der er jo kalorier i. Jamen, det er jo lige meget, så længe der er meget energi i. Så længe der er energi i, så har man jo nok energi til at forbrænde kilokalorierne. Jamen, hvordan skal man kunne forbrænde den? Skal man så ud og være... Det er jo bare, Aktiv. det er jo bare energien, som der gør et eller andet ved en, så når man bruger energi, og så mister man kilokalorier. Hvis I har set på de der Marabou-chokolader, ikke også, så er det faktisk udelukkende, fordi der er de visotegn på hver enkelt af de der små chokoladestykker. Det er faktisk ret fejt. Det er ret fejt. Mm-hmm. Blandt andet ligesom mine bukser. I viso! Ja, ikke? Det er ret fejt. Ja. Nå, jeg tror sådan set, det var alt for i dag. Ja. Så ja. Hvis nu I sådan... Ej, hvad er det derhen? Hvad? Er det cashplanter? Nej, det er sgu da ej. Gud, det så. Er det cashplanter? Ej, men hash, det er jo sådan noget, man skal til at ryge. Det er jo klamt. Jeg ryger, tror jeg. Ej, det er så... Jeg røg i hvert fald ud af timen i dag. Ej, var du så sådan uartig? Jeg er altid urettig. Ej, det må man altså ikke. Nej, det ved jeg også godt. Mathilde. Ej, det må man altså ikke. Det er Mathilde, du hedder ikke også? Det kan jeg ikke huske. Jeg har ikke min navnehalskæde på. Nej, men det er jo også en drengenavn, du har på den her navnehalskæde, er det ikke? Nej, det er ej. Jo. Det Er det så. det? Ja. Det mener jeg så, det var. Men hvad hedder jeg så?
Jeg mener, du ændrede navneforandring, fordi så kunne du spare 200 kroner ved den der navne. Gud, det er da også rigtigt. Ej, har I hørt det? Det er fordi, der var sådan en, hvad hedder det? Sådan et sted, hvor man kan købe smykker. Hedder det ikke en sølvmager, eller sådan noget? Det tror jeg, det hedder en sølvmager. Det kan jo godt passe. Og så, eller en sølvsmed eller sådan noget. Ja, et eller andet den stil. Og så, så kunne man altså gå ind, og så kunne man få en halskæde, vi gør dem, hvor der står ens navn på. Jeg ved godt, du bruger falsk bruncreme, ikke også? Ej, gør jeg? Du bruger falsk bruncreme. Nej, du bliver kraftet med falsk bruncreme. Nej, jeg gør ej. Jeg ved godt, du skal bruge det der, som der koster 1000 kroner i måneden. Har du ikke fået abonnement? Jo, det er bare udløbet. Fordi min mor så ikke du sidder du bare og bruger sådan noget Matas bruncreme, eller hvad? Nej. Det er jo ulækkert. Men hvad fanden, du bruger sgu da heller ikke rigtig ID? Hvad gør jeg så? Det er jo ikke engang, det er hverken ID eller DAX, det der. Det er jo ulækkert på sigt, det er ikke ikke engang DAX? det rigtige. Hvordan fanden skulle jeg kunne læse, om det var DAX eller ID? Jamen, jeg kan jo ikke læse. Jeg tror da... Hele... Nej, for der står P og et H og et C. Jeg fandt i hvert fald først ud af i 7. klasse, at der var noget, der hed lektier. Er der noget, der hedder lektier? Hvad er det? Det ved jeg ikke. Er det sådan noget, man skal... Sådan noget, hvor man skal gå hjem og sådan se en film, eller hvad? Det lyder i hvert fald fedt. Ej, okay, jeg tror, jeg begynder at lave lektier, så det lyder faktisk sjovt. Okay, hvis I ved, hvad lektier er, I gørs. Vi har en konkurrence om lektier. Har vi det? Det tror jeg. Sagde ham der manden ude bagved, ikke, at vi havde en konkurrence? Nå. Mand! Hallo! Tudelu! Nå. Tudelu! Nej, okay. Så var det ikke ham, du blev skilt med forrige weekend? Nej. Han var højere, tror jeg. Ham der, han lignede en, der hed Claus. Ham den anden, han hed Torben. Hvilken fucking nu det? Nå. Vi må hellere sige hej hej. Jeg tror faktisk også, at jeg bliver til fest i aften. Fordi hvis nu det var mandag, jeg så det der indsamlingsprogram, så må det jo være torsdag i dag, hvis det var søndag i går. Så torsdag i dag. Jeg har hørt, at lektier det skulle hjælpe på sådan noget. Ej. Det tror jeg altså ikke på. Nå. Ej, det lyder simpelthen mærkeligt. Men her til slut, så smider vi bukserne for jer, hvis I besvarer rigtigt på det der quiz noget. Var det ikke sådan, det var? Juhu! Ej, det var sgu da ham, vi bollede i forgårs. Ej, okay, det er simpelthen for klamt, det der. Det er simpelthen for klamt. Du skulle da også bøse. Det er sgu da mega klamt, det der. Det gider jeg simpelthen bare ikke. Du skulle da også bøse. Det gider jeg bare ikke. Det er fandme ulækkert, går du boller den mand. Nå, men det var før, vi blev kærester i går. Det er sgu da ulækkert stadigvæk. Hvor står det henne? Står det på de der balloner? Ja. Kan du læse? Næsten. Nå, men i hvert fald så siger jeg hej hej nu, fordi nu skal vi ud og ryge. Jeg er Ej, svært det er ud at simpelthen for ryge. klamt, det der. Vil du ikke lige stoppe kameraet, for jeg magter det ikke. Ej, det er simpelthen for ulækkert. Det er simpelthen for ulækkert. Magter. Nu skal vi over på McD. Godt. Hej hej. Fest hos mange, fest hos mange nu. Fest hos mange, fest hos mange nu. Det er fest nu.